God eftermiddag. Jeg er lige oppe af sengen og stræk benene af min ryg. Kører American Truck Simulator. Klokken er 3:30. Det er rigtig flot vejr. Og der er jo efterårsferie, så der er jo mange, der er glade for det, tror jeg. Der stod nærmest 200 mennesker i kø nede ved Frilandsmuseet. Der har jeg været dernede i midten af 1970'erne. Altså 1976 var jeg 10 år gammel. Jeg har været der i midten af 1970'erne med min mor, der var ung dengang, og min lille søster, min storsøster. Min lillebror har nok også været med der. Muligvis. Min morfar har også været der. Har været der en sommer og set folkedans og sådan noget, kan jeg huske. Købt postkort. Hvor kælder skulle sidde og brede. Men det var noget, jeg tænkte at lave en video mere. Jeg har lavet 10 videoer med nogle videoer om unge gode råd fra en gammel mand til unge, der mistrives. Det skriver medierne meget om. Og jeg har 45 års erfaring i at mistrives. Det har gjort største del af mit liv. Men jeg har lært at lave med nogle af tingene, har jeg lært at leve med. Det bliver man nødt til at gøre. Nej, hvis I kender det spil The Sims. Spillet The Sims, hvor der er, det ved jeg ikke, 8 forskellige ting, man skal have op. Bade, arbejde, socialt og sådan nogle ting. Så man, der er måske 20 ting. Der er jo 20 ting i ens liv, der gør, at man kan justere på, for eksempel hvis man mistrives, der er nogle ting, man kan rette på. Jeg lavede sådan en liste, man sad jo, altså nogle ting kan man ikke sådan lige, hvis man har fået en gæld som mig på flere hundrede tusind, har fået en gæld og har en lav indtægt som mig, så kan man ikke lige rette op på, så tager det mange år. Det kan tage 10 år at rette op på det. Hvis man er blevet voldsomt overvægtig som mig, det er heller ikke noget, man kan rette op på 14 dage eller få måneder. Det er også noget, der tager mange år at rette op på det. Og nogle ting, hvis man har en lav indkomst, man kan ikke bare sådan lige ændre på ens bolig og sådan noget. Man kan heller ikke altid lige ændre på ens studie. Der er også nogle ting, der ikke er så klogt at ændre på, for eksempel sit studie, hvis man ikke trives så godt på sit studie. Er der ikke særlig gode idé bare at gå lige ned og melde sig ud. Fordi det har nogle voldsomme konsekvenser for ens liv, ja. Nej, jeg lavede sådan en liste med ting, man kunne forbedre. Altså nogle ting kan man hurtigt ændre på. Det er søvn. Altså hvis man ikke får nok søvn om natten, jamen så trives man altså ikke. Sov noget mere i hverdagen. Hvis man ikke får nok søvn, jamen, så bliver man mere og mere træt, hvor som dagene, ugerne går. Man bliver udmattet og psykotisk. Hvis der er nogen af jer, der prøver at spille rigtig meget computer online i mange uger og måneder, hvor man nærmest sidder og spiller 80-100 timer om ugen, jamen, så bliver man fuldkommen drænet og får energi til sidst og bliver sådan en zombie til sidst. Man sidder nærmest og savler og sidder og kigger ind i skærmen, fordi man er fuldkommen drænet for energi. Det sker, hvis man spiller meget online, så det skal man ikke gøre. Man kan spise noget mere sund mad. Ikke noget så meget sukker og fedt i. Almindelig mad. Altså ikke sund mad. Jeg siger ikke, man skal lave af grøntsager, gulerødder og salater og sådan noget. Men spise noget normal mad. Det siger, ikke spise så meget slik og kager og chips og sådan nogle ting. Som der er meget sukker og fedt i. Man kan forsøge at forordne sin økonomi, men altså, der er nogle ting, altså, hvis man har en lille indkomst som mig, har rodet sig ud af noget gæld, flere hundrede tusind kroner, jamen, så kan man altså ikke lige ændre på det i løbet af få måneder. Det tager mange år at rette op på det, så må man også, enten så må man, hvis man ikke har overskud til at kæmpe med den gæld en periode, så må man droppe det, så må man bare betale af på en af tingene. Nej, så må man lave en liste over ens gældsposter. Og så start med ens mindste gæld. Prøv at afdrage på noget af det, som gæld, der er mest sjov at betale på. For eksempel mobiltelefoner og sådan noget. Men som sagt, der er mange ting, man kan gøre.
Man kan spille mindre spil online. Man kan bruge mindre tid på at glo på Instagram og sociale medier, YouTube og sådan nogle ting. Hvis man ikke har nogle rige forældre, der har købt ind i en bolig, jamen så må man, hvis man er studerende, må man forsøge at skrive sig op til kollegaværelse. Man må skrive sig op til nogle almennyttige boliger. Hvis man trives i ens forhold til en kæreste og sådan noget, jamen så kan det godt være, at bare man skulle droppe det forhold, droppe sin kæreste. Men der har altså også nogle konsekvenser. Hvis man er sammen med en kæreste, som faktisk holder en rigtig meget. Det er altså ikke sikkert, at man lige går ud og finder nogle andre mennesker, som synes, man er fantastisk lækker og dejlig mennesker og sådan noget. Derfor, hvis man har en kæreste, som der holder rigtig meget af en og er sød og rar med en. Og man er ikke lige at forelske i, så måske kunne man det at beholde sådan en kæreste. Og bare have som en god kæreste, god ven. Så hvis man har nogle venner, som holder ind i en dårlig rolle, så nogle venner, man har kendt 10 år lang tid, som får en til at holde en fast i en eller anden dårlig rolle, man prøver at forandre sit liv, sådan noget, så kan også være god det at droppe sine gamle venner. Sådan noget. Jeg føler ikke med at droppe fuldkunden, man kan bare sige, at man må se sin anden gang, når man har travlt i sit liv og sådan noget. Og lige få et venskab på afstand. Det der bare med at droppe sin familie, det har altså også store konsekvenser for en. Fordi der er jo ens, hvis man kan ikke bare lige droppe sine forældre og søskende og sådan nogle ting. Og onkel og sådan nogle ting. Men man kan lade være med at se så meget og snakke, som om man ses en gang om året eller to. Og lige sådan at ringe sammen 5 minutter eller på sms. Det der med at fuldkommen droppe sin familie, det har også nogle konsekvenser. Ellers så bruger mere tid på at tænke på sig selv, og hvordan man selv har det, hvordan man har det med sit eget liv jo. Altså, man skal jo leve sit eget liv midt i alt det der kaos og dårlige ting, der sker i verden. Der er jo altid krig og sult og en mulig åndssvær ting, der sker. Man skal også leve sit eget liv midt i alt det der. Man skal også kunne gå i byen og spise noget god mad og drikke rødvin. Selvom der er krig i Ukraine, eller krig et andet sted, det kan være så et andet sted, der er krig. Eller sult nede i Afrika, man skal stadig også kunne gå i byen ud og danse og feste og have det sjovt og sådan noget. Det der med at droppe studiet nu, kunne måske, altså hvis virkelig man er træt af det hele, det kan man også godt, men det har altså nogle konsekvenser, hvis man gør sådan nogle ting. Det er heller ikke sikkert, man skulle gå. Det er så også kedeligt. Jeg har gået på studie mest af mit liv. Det er kedeligt at sidde i et eller andet klasselokale fra kl. 8 til langt ud på eftermiddagen. Det kan være, at man skulle prøve at vælge noget helt andet. Det kan være, at man skulle tage en erhvervsfaglig uddannelse. Blive bager. Blive bager og lære at bage en ordentlig brød og sådan noget. Så kan man lave en bageri engang. Eller en café eller sådan noget. Eller tage at blive kok. Så kan man lave en ordentlig mad til ens omgivelser og sådan nogle ting. Man kan tage at blive kok eller blive lastbilchauffør. Køre en stor, kæmpe lastbil. Lave noget helt andet, noget, som man ikke har regnet med. Fordi man har en studentereksamen, så kan man altså godt køre lastbil. Det er faktisk meget sjovt. Så kan man ikke køre rundt i Europa og sådan noget. Man kommer rundt over hele Europa, og så får man der penge for det. Altså de der moderne lastbiler, det er nærmest som en kørende luksushotelværelse. Det er ligesom at køre sådan en kæmpe luksus Mercedes eller sådan noget. Der er altså både varme og køleskab og tv og internet og wifi og stævnlæg og fjernsyn. Der er alt muligt, man kan bo i også. Bor jo sådan en lastbil, ja. Man kan flytte til et andet sted i landet. Hvis man er fra Jylland, så kan man flytte til København. Og omvendt, så kan man også flytte her fra Sjælland og hen til Jylland. Så men det skal man nok lige tænke, hvis man er opvokset her på Sjælland, så der er så mange på Jylland, de kan ikke lide folk her fra Sjælland, de tror alle mennesker er fra København, fordi du bor på Sjælland, så er man fra København. Altså jeg er ikke fra København, ligger 15 km derinde. Jeg er opvokset 15 km fra København. Jeg har ikke noget med København, jeg har været mange gange i København jo. Men mange mennesker fra Jylland, som ikke kender, de tror at det hele er hele Storkøbenhavn, det er København. Men der her i Storkøbenhavn er der 30-40 forskellige bydele. Så hvis man er opvokset i Herlev eller Ballerup eller sådan noget, så er man altså ikke fra København. Eller hvis man er opvokset i Lyngby eller i Tostrup eller sådan noget. Så
Er det ikke sjovt at flytte til en lille by i Jylland, hvor de ser skævt til en, folk ikke gider at snakke med en, fordi man ikke snakker jysk og sådan ting. Så det skal man lige tænke sig en ekstra, hvis man er her fra København, skal man lige tænke sig en ekstra gang, om man gider det, flytte til Jylland, og folk er mærkelige over for en, fordi de ikke kan lide en, bare fordi man er fra Sjælland, jo. Så det er nok nemmere at flytte den anden vej, altså flytte fra Jylland til København. End at gøre det omvendt, skal man lige tænke på, hvis man er københavner og tænke sig at flytte til en mærkelig sted langt ude i Jylland. Man kan tage et kørekort til en bil, fordi det kan man altså også få et arbejde på. Man kan købe en brugt bil også, fordi den bil er ikke bare et transportbil, også et sted, man kan overnatte i og få varme og have sådan ting. Hvis man mister sin bolig eller sådan noget, man kan have sin kuffert, og man tænker et par kasser. Og man kan sove på bagsædet og sådan noget. Hvis det er en stationcar, så kan man lægge og sove bag på en madras. Så eller prøve at få fat i en bil, der er lidt plads i. En gammel SUV, en stationcar, og så skal der også være anhængertræk på, sådan at man kan putte noget på krogen bagpå. En campingvogn eller en trailer, så kan man flytte selv og sådan noget. Hvis man har en stationcar, så kan man både lægge og sove i den SUV, plus man kan flytte til nogle ting. Man kan leje sådan nogle trailer på tankstationer. Men nu skal jeg køre videre. Der er som sagt, der er mange ting, man kan gøre for at ændre. Altså, nogle ting kan man ikke gøre så meget med, og nogle kan man gøre. Men de ting, man kan gøre noget ved, det gør, at man måske kan komme til at holde sit liv ud sin dagligdag. Så det er sådan, jeg har gjort det. Jeg sørger for at betale mine regninger for søvn. Prøver at rydde op i min økonomi og sådan noget. Nu sidder jeg og drikker cola og kører American Truck Simulator her. Men jeg har så ikke råd til, jeg skal have en hurtigere computer. Men fordi min økonomi er ødelagt, jeg kan ikke bare gå ud og bruge alle mine penge til en eller anden computer. Yes, men jeg vil køre videre her.